der hed, drømmer du om, at dine egne børn en dag skal overtage dit arbejde? Ja, det kunne jo være sjovt nok, men det er ikke noget pres, der bliver lagt på dem. Nej, okay, så altså, det er sådan, du kan sagtens finde en anden udenfra. Ja, det burde være muligt. Ja. Så var der også følte du lidt pres, da du overtog firmaet sådan fra din far? Nej, ikke den slags pres, men når man springer ud som selvstændig, kommer der automatisk et pres, at man jo lige skal kigge på, hvor kommer indtjeningen fra, og hvad har du af udgifter. Så det er jo det pres, der kommer, når man bliver selvstændig. Okay. Jeg ser derovre, jeg er flyttet i 90 år nu. Ja, firmaet er grundlagt i 1924. Ja, det er godt nok lang tid siden. Hvilke fordele og ulemper er der ved at gå i din fars fodspor? Eller var der overhovedet nogle fordele? Når man træder ind i et firma, der har kørt i længere tid, vil det være en fordel, at firmaets navn er indarbejdet, og ved at man arbejder tæt sammen, inden man overtager helt, får man jo lært noget firmakultur og måde at gøre tingene på, så der er den her overlap, så man ikke ligefrem kommer og revolutionerer det hele som ny. Det kan godt give et problem, men det er i hvert fald en af fordelene med, at man kommer ind i et firma, der har kørt i længere tid. At det er indarbejdet i offentlighedens bevågenhed. Ulempen er jo selvfølgelig, at hvis man alligevel som ung menneske vil lave lidt om, kan det være svært at ændre på kultur i et firma, især hvis man lige pludselig skal til at være chef for medarbejderne og være her i lang tid. Da din far forlod lederposten, blandede de sig så i firmaet? Altså sådan, nej, ligesom din far? det gjorde de ikke. Nej, okay. Det var helt klart. Så er det bare dig, der styrede det? Okay. Havde din far sådan nogle forventninger til dig, hvordan du ville klare dig sådan, ligesom lederposten, og lede du sådan op til dem? Det har man jo altid, når man giver et firma i ledelsen, et firma fra sig, så interesserer man sig vel også ganske naturligt for, hvordan det kommer til at køre i fremtiden, og dermed kommer man også til at lægge en lille forventning om, at man skal gøre det godt. Ja. Har jeg sådan, synes din far, du har ledet op til det, og at du har klaret dig sådan godt? Ja, det er bestemt sikker på, jeg synes. Ja, det er jo også rimelig stort firma nu, er det ikke? Sådan. Det er en lille smule større, end det var, der havde været. Hvad er det, du synes, du sådan har gjort godt? Du har gjort bedre end din far? Eller... Det er svært at sige, det er jo noget med tiden, der følger med. Eksempelvis indførte jeg EDB i firmaet. Det havde vi ikke inden. Tilbage i 1994. Hvad var det, du sagde, det var? Det der EDB, var det det? Hvad var det, det hed? Computer. Nå. Ja, altså, du skal tænke på, den gamle generation har jo ikke alle sammen computer. Det mest moderne det er, var en elektrisk skrivemaskine og elektriske bordregnemaskine. Det var sådan set alle de spørgsmål, vi havde. Det var egentlig bare sådan det, vi vil bare gerne lige have lidt til. Men vi vil også spørge, må vi få lidt sådan et billede af dig? Bare til artiklen. Ja, det må jeg godt.